Har du lyst til at lave dit helt eget juletræ sammen med mor og far? Du skal bruge et stort stykke pap, et lille stykke hvidt pap, nogle stykker farvet papir, en saks, en hobbykniv, en tus, grøn spraymaling, sølvfarvet glimmerlim, hobbylim, en pensel. Skær et stykke pap af en papkasse. På pappet tegner du en enkel juletræsform. Beskyt dit bord ved at dække det til med noget plastik og skær træet ud med hobbykniven. Træet kan være lige den størrelse, du vil have det. Det kan endda være større end det her. Farv træet med spraymaling eller plakatmaling. Som pynt kan du tilføje noget glimmerlim, spred det ud med en pensel. Klip nu stjernen ud af papir, aftegn den på et lille stykke pap og skær den ud med hobbykniven. Du kan nu farve den med noget gult glimmerlim, ligesom du gjorde på træet. Du kan nu pynte træet, som du vil. Vi brugte nogle farvede stjerner lavet af papir. For at lave en papirstjerne, skal du bruge et firkantet stykke papir. Bøj det på midten, diagonalt, mindst 3 gange. Klip nogle trekanter ud fra kanten. Når du er færdig og folder papiret ud, har du en stjerne. Lad os nu pynte træet. Sætte stjernen på toppen og lime alle papirstjernerne, du har lavet på træet. Sådan, her er dit juletræ. Tryk på i'et i hjørnet af din skærm for at se flere af Disney Juniors bedste videoer på YouTube.